Oh my god, kom nu. Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spille lidt farve. Købe bonus og sådan noget. Oh my, kom så, hvad faktisk? Jamen, jeg vil jo høre. Ja. Men, ja. Jeg skal helt ærligt, jeg kan ikke byde på nu, tror jeg. Sådan. Oh my. Høj, vent. Men vi kan ikke høj. Nej. Kom nu. Jeg synes, den er høj. Jamen, det er Hvad sker der? trust me. Multi. Kom, Vi skal have multi. kom nu, multi. Kom nu, Øj, lille bitte multi. Kom, der skal være multi der imellem. Bare lave sådan en træer her. Kom nu. Ja, bare lige multi mellem de der guldcoins. Jeg er lige der. Ja. Kom nu. Hit. Hit. Ej, okay. Scam. Ej, det er meget Okay, det var profit. Altså profit og profit. 5 kroner, det er jo profit. Ja. Det er huge. Det er et lille Max Twin. Nu vælger du. Men altså. Ja. Den her. Du vælger. Okay. Men hvis den bare lige bygger ligesom den gjorde der. Ja, før. Okay, Det var. den er godt i gang. Nu er jeg så stærk i de her hits. Den bygger nu. Nej. Nej. Hvis det er 40 ikke, så er det måske fint nok, men... Kan den det overhovedet? Det Nej. kan den ikke. Det er 20 x, er det ikke max? Nej. Altså, den bliver ved med at ramme regnbue. Jamen det gør den jo ikke. Den giver jo max 2 regnbuer. Kom nu. Kom nu, bare hit, og så lige en rainbow mere. Lav noget andet. Gør noget sej her. Kom nu, ikke det der nu. Ikke det der Uf. nu. Oh my. Du bliver nødt til at købe til venstre igen nu. Skal man købe venstre igen så? Ja. Oh my. Down. Skal man også lige give. Men jeg forstår ikke. Nå nej, hvad fanden var det? Og ja, så bliver vi med hit. Hvad er det, du ikke forstår? Det er den der super. Hvordan får man den ikke? Nå. Kom nu, byg. Altså, Jeg skal bare lige bygge her. Kom nu. jeg byg. Det er meget Bygger man mærkeligt. bare. Nej. Det er sådan en skakblad, det der. Altså, hvad fanden er så det, kan jeg vi kigger bruge sådan på? noget. Kom nu. Kom nu, byg her. Byg. Ja, og så måske en free spin hver. Ja, ja. Nice, en til. En til. Ej, det er fint ikke. Og så bare byg. Bare byg nu. Jo, bare blive byg, så er det fint nok. Ja, bliv ved her. Bliv ved. Ja, Keep bare- going. Ja, Keep going. Oh my. Så en Det er så krykke. mærkeligt, det her board. Kom nu med en god en her. Så. Og guldcoin. 50, okay. Det er fint. Det er mange. Ja, cashback. 80. Kom nu. Kom ind til regnbue. Kom nu. Det skal den. Du skal gøre det. Kom nu ind til regnbue. Kom med den. Nej, okay, vi tjente Okay. en krone. Lidt over En en krone. krone, I mean, det er huge. Har vi en close to max win? Nu er det din tur. Ja, så du ved jeg lidt højere. Kom nu. Højre er også fast, legit. Ja, men jeg kan godt lide venstre, hvis den gider at connect. Ja, men det gider aldrig mig, jeg ved ikke hvorfor. Der kommer en guldcoin, jeg kan mærke det. Det gør ikke mig noget. Nu laver den en line hele vejen ned. Eller ikke. Down. Kom nu. Kom nu lidt her. Ej. Ej. Holy moly. Holy. Men du, som du siger Hvad? altid. Hvis Back det to ikke back. gider- Nej, det er ikke back to back. Men det skal bare give noget godt her. I højre side. Ikke back to back. Er den back to back? Nej. Det behøver den ikke. Det kan godt overleve. Hvis den gør det, så må den give max bagefter. Ja. Men det gør den heller ikke. Nu rammer den stort, jeg kan mærke det. Ja. Jeg var klar for, at den kun gav 1 krone. Ja, det var jeg også. Jeg kan ikke sige noget derfor. Jeg tænkte sgu lige. Oh my. Ja, altså det der back to back Men- han ved det godt lige nu. Altså. Giv den lige at tage sig sammen her. Kom nu. Nej, kan den lige. Eller noget. Oh my. Jeg troede lige. Det er det mest Kom nu med noget jeg skal multi se. og sådan noget. Altså, hvad er det, Kom jeg nu. kigger på? Ja, så multi nu. Lav Nu skal vi i comeback. gang. Ja, det er multi heroppe. Nej, multi heroppe. Kom nu. Multi. Okay. Nej, så ved vi godt, hvad der sker. Nej, nu dør den. Nu Den dør dør den. altid ved krykke. Eller hvad? Eller hvad? Multi ved krybben nu. Var det der? Multi? Nej, nu dør den. Okay. Nej. Multi ved pot. Kom nu. Nej, jeg har set den ramme godt bagefter. Aldrig set den ramme Nej, godt heller ikke bagefter mig. krykke. Kom nu med den multi. Kom nu, hit. Altså, den rammer der Og mange så grå. multi nu.
Ja, ingen kroner, men kom nu med den multi op ved potten. Så vi Altså, har no brug for det her. balls. We need Hit. this. Ej. Er det en back to Altså, back to back? ja, det må det være. Holy moly. Holy. Don't throw that much. Det er bare en real, det her, hvis den ikke gider. Og hvis den ikke gider noget, så bliver du nødt til at købe den til venstre. Ja, det bliver man nødt til. Så bliver man nødt til at give op på den. Ja. Okay, nu det ser lidt bedre ud. Det er lidt Det tidligt, ser men det er meget fint, bedre hvis den er god. Altså, kan være bedre end 2. Jeg får kun 2 hele tiden, det er sygt. Ja, det var. Men altså, Ja. hernede. Kom nu. Ja, det er ikke en grund af Nede. det var multi hernede. Kom nu. Kan vi se noget multi? Oh shit. En multi siden af. Oh no. Hvad er det? Kom nu, en lille Kom nu, multi multi. siden af. Kom nu. Det er nu. Det er nu. Kan den overhovedet droppe multi efter den rammer den på det? Det tror jeg sgu ikke, den gør. Jo, Kan den lige? kom nu. Stor multi. Det er fint, men Kom kom så. nu. Drop en til ved siden Kom af. en til. Kom nu. Det er nu eller aldrig. Det er nu eller aldrig. Eller Kom bare nu, nu. men Eller bare nu. 10x. Bare lige der. 10x ved siden. Kom nu. Ja, 10x sådan af, det vil jeg sgu ikke sige nej tak til. Kom nu, men hit. Kom nu. Okay. Okay. Så multi. Bare multivingen. Bare en lille guldmulti igen. Ja, det var dejligt. Kom nu. Hit. Kom en multi. Kom nu. Multi nu. Altså, kan den overhovedet? Altså, Kan den overhovedet? jeg tror ikke på det. Altså, Nej. Altså, men, den gav dig lidt tilbage den her Nej. gang. men den er stadig ikke givet. Det, Hvad vil du? Hvad fanden vil du? nu bestemmer du en. Den hælder mest til venstre, men hver gang jeg siger det, så gider den ikke hit. Det er derfor, du skal sige det. Men jeg vil sige, at den skulle vælge venstre. Altså, det passer fint. Nu skal den bare hit. Ja. Okay, jeg så blive ved. Vi vil her. Står det ikke. Det er virkelig Ikke det her nu. lortet måde, Ikke den det skal her connect nu. på. Ikke? Nej, den rammer nu. Men Rainbow kommer jo nu. Jamen, det skal bare blive ved her. Ja, bliv ved. Og så K. Shit. Shit. Hey, Bliv kom. ved her. Oh my god. Oh my, Det- så bliv ved. bliv ved Den her. bliver nødt til at blive ved. Den bliver nødt til at blive ved i lang tid, den her. Ja. Kom nu. Jo, kom nu. Den har så mange steder, den kan hit. Den har så mange steder, så den bare kan hit. Ja. Okay. Okay, Okay. det er profit. Det er profit. Det var jeg. Det skulle Altså, hvad? Jeg var ikke klar på det der. Det var jeg ikke klar på. Det var heller ikke. Jeg tror, det var døde. Det tror jeg. Køb vi venstre igen. Ja, Altså, okay. det er viden, der gider lege lige nu. Ja. Den kan jeg lige et eller andet. Nu vil vi gerne se et fuldborg. Hvis man kan det. Kom nu. Ja, fint. Men det er bare sådan nogle symboler, du bare ikke får mange af, det der. Ja, det er det. Vi skal have A og J og sådan noget. Kom nu. Og Wilds. Ja, det er godt, det der. Nej, okay, det var det ikke. Nej, det. Altså, en rainbow. Shit. Kom med noget her. Og krukke sådan Oh en my. mus ved siden af, men det er jo ikke engang super meget af det. Nej, det er ikke engang godt. Vi skal have guldcoins nu. Eller en krykke igen. Ja, det må da gerne have været der, sådan der, så vil det stadig komme fint nok. Altså, vi skal have en rainbow til. Ja, men det tror jeg ikke. Jeg tror, den gør det. Nej, Måske. Kom nu. måske. Der kan så. Der kan godt. Det kan godt lade sig gøre, hvis den lige gider. Op den. Nej, det gør den ikke. Og... Hvad Nu bliver den nødt til fedt. Nej, Det er jeg venstre. ved, hvad vi gør. Jeg mærkte det. Nu køber jeg en af de der. Hvor det gik i det der. Det er ikke penge back. Jeg mærkte den lige. Skal lige have en til. Fuck. Okay, J kommer ind for at redde. Okay. Okay, så fuldbord J. Men det kører. Nej, men rammer den Kører. ikke. Pot her. En pot her. Kom nu. Lad nu ved sølvcoinsen i stedet for 10x, altså. Det er money back, men nej. Køb den igen. Skal jeg købe den igen? Okay. Ja, jeg køb den igen, så jeg kan mærke det. Okay, masser af koder, dem kan vi godt få mange af. Kom nu. Masser af koder. Kom nu. Og så A'er. Ja. Kom nu. Bliv ved her. Bliv ved. Okay, det... så skal vi have, Og vi skal måske have en en pot. land ved Guld, stor guldcoin. guldcoin. Ej, altså. Altså det er Det er nok så en til. fedt. Nå. Holy moly. Shit.
Det er bare Kom sådan et nu. symbol, du ikke får meget af, men nu gør vi lige nu. Hvad sker der? Okay, J også med nu. Og Q Og også Q med nu. også. Okay. Nej, det var ellers... Nej, Jeg troede hot lige, det her. godt kunne blive en fuldplade, det her. Kom nu. Krukke. Hot her. Okay, så kom nu med Okay, stor multi, gode... stor multi. Kom så 3 gode multis. 4 og så stor multi. Og det er vel Det fint er nok, godt, er det ikke? jeg tror også, det er rigtig fint. Ja. Og det er nok til en til. Mm-hmm. Så jeg skulle til at sige, nu passer det perfekt til at købe en bonus. Ja. Oh my god. Hvad er... Skal vi lige prøve at give den nogle spins for sjov? Det er ikke kedeligt. Jo, det er det faktisk. Jeg har lyst til at prøve den der på tidspunkt. Okay, køb en normal til 100, og så se hvad den gør, så se om den pærer. Ja. Hvis giver 140, så synes jeg, vi burde... Nu synes jeg, du burde tage højere. Højere, okay. Så kom nu. Er det godt der? Jeg kan mærke, det bliver godt der. Det bliver ikke bare godt, det bliver rigtig godt. Ej, det kan jeg ikke mærke. Det kan jeg ikke mærke. Det kan jeg ikke mærke. Lad mig være med den der pop. Altså, ikke så tidligt i hvert fald, fordi jeg har aldrig set den cook bagefter. Det var fint nok før, men det var fandme ikke betydet noget. Der skal bare noget multi, altså, men det kan den åbenbart ikke hit, når der kommer en pot. Nej, multi lige der, så chiller vi. Eller der. Jamen, det ligner ikke, den gider. Bare en lille multi der på 10. Bare en lille multi på 10. Det kan vi godt bruge. Ja. Kom nu. Prøv på det. Du tør ikke. You don't have the balls. Kom nu. Kom nu, hit her. Nej, men det er den gider bare ikke at lege bagefter. Shit, mand. Hvad vil du? Jeg synes, vi burde slutte af på den her nu. Ja. Vil du det? Lad os prøve. Jeg ved ikke, hvorfor den er god her. Altså, jeg ved, men du kan lige gyldne felter blive øget chance for at have værdi speciel og et garanteret kløversymbol, når det landes. Altså, okay, så der kommer garanteret kløver på den til venstre, og den til højre, der kommer der sådan en, den der ting, der lander, den der, hvor den giver mønter. Hvad vil du? Du bestemmer. Du har Nej, heldig i dag. Du var heldig i dag, kom. Nej, men mit tal er løbet ud nu, så det er din tur til at være heldig. Kom nu. Okay. Jeg vil gerne prøve den der. Kom nu med nogle hits. Okay. Kom, vi skal bygge nu. Vi skal godt bygge. Kom nu. Okay, så jeg kom nu. Ja, kom nu. Og hvad det? Og så 10 og 10 og 10 og byg. Altså. Byg mere, altså. Hvis vi byg. Kom nu. Byg. Byg som bygger man bob. Kom nu. Kom nu, kur. Ej, eller ikke. Bygger man bob. Okay. Vi simpelthen sender lidt akademi. J, altså hvad? Kom nu her. Vi skal have et eller andet. Ja, Q, og så bygge på Q, eller det der mærkelige symbol. Oh my. Vi skal tage en rainbow, så vi får 2. Ja. Kom nu med noget her. Krukke. Okay. Fint. Og så multi siden af krukke. Ja, multi siden af nu. Kom nu. Det er nej, så lander den det samme sted. Det er fint, vi kan så ikke nå ind til rainbow. Vi skal have en til regnbue. Ja, vi skal have en til. Kom nu. En til regnbue. Kom nu, Cook. Det skal den gøre. Kom nu. Cook. Fuck. Vi kan ikke slutte af. Du bliver nødt til at købe en til 100. Så synes jeg til 200. Ja, lad os gøre det. Men nu bestemmer du. Jeg bestemmer før. Kom vel den til højre nu. Kom. Og som du lige har mistet, som den til venstre lige har. Ja, den har været kukket, men det er fint nok. Det er fint nok, hvis du kan vinde. Altså. Fuck. En 200 må ikke slutte allerede der. Øj. Kunne det ikke lige have været et eller andet? Der kan være mange flere mønter på kortet. Kom nu, hit her. Det kan ikke være rigtigt der. Jeg kan ikke lide den her måde, den leger på. Nej, det kan jeg heller ikke lige nu. Det er altid noget at comeback, men... Kom nu. Der mangler noget bund, men... De der 2 multis, der var til start med, det kunne vi godt bruge nu ved siden af 5'erne. Bare hit. Ja, hit. Kom nu med nogle multier. Kom nu. Eller nu. Det kan være rigtigt der. Kom nu. Kom nu. Tænker, det her? Det var det. Det var sgu det. Nå.
Nå, Tak fordi jeg set med.